For at fejre arkitekturåret, inviterer Københavns Bygningsfornyelse dig til en guidet gåtur gennem Nordvest. Sæt høretelefonerne i og find mobilen frem, så er du klar til potwalk. Du starter ved Vinkelgården i krydset af Tomsgårdsvej og Frederiksborgvej. Potwalken giver dig et indblik i udviklingen af Nordvest og viser dig nogle af de nyeste tiltag i den grønne omstilling, som Københavns Kommune arbejder med. Du skal blandt andet opleve Storgården, der har været igennem en gennemgribende grøn renovering. Og hernede i vores gårdhave, der plejede der at være en helt almindelig gård fra Nordvest. Der var asfalt og parkeringspladser og garager. Og nu er det en helt anderledes grøn gård, som bidrager rigtig meget til biodiversiteten og giver levesteder for dyr. Og samtidig er med til at opsamle en masse regnvand, både fra vores tag og fra det store gårdanlæg, så det ikke løber ned af bakken ned til Nørrebro og laver oversvømmelser i kældre der. Du kommer også igennem kvarteret ved Rentemestervej og Provstevej, der både rummer det gamle og helt nye Nordvest har at byde på. Vi står her på Provstevej i Nordvests gamle industrikvarter, og noget af det, der er spændende ved at stå her, er, at vi virkelig kan mærke nogle af de forskellige udviklinger, København har været igennem. Vi skal finde balancen mellem udvikling af byen og plads til nye mennesker og at passe på det gode, som vi har og de vigtige ting, vi har i kvarteret og den identitet, der er i kvarteret. Og et af de steder, hvor de har arbejdet rigtig meget med det og kæmpet for det, det er nede i Fuglereden. At bevare Fuglereden har været et rigtig godt eksempel på, at vi fik lov til at holde noget af vores kulturarv. Både arkitektonisk, men også det, at der stadig er plads til værtshus i Nordvest. Siger en stamkunde, som sammen med ejeren var med til at sikre bevaringen af det nedrivningstruede brune værtshus. Du skal også møde en af stifterne af Demokratigaragen. Demokratigaragen er et mødested for demokrati og for deltagelse. Et sted, hvor vi som by kan gå hen, når vi gerne vil styrke vores demokratimuskler. Ligesom man kan gå til fodbold nogle steder, og andre steder kan man samles om madkulturen, så har vi skabt demokratigarager, et sted, hvor man kan mødes omkring noget så vigtigt som demokratiet. Turen tager cirka 3 kvarter. Sidste stop på turen viser dig, hvor elegant røde solceller kan integreres i husets tegltag. Københavns Kommune Byudvikling har udråbt Nordvest til at være solardistrikt, og afprøver nu en mængde forskellige solcelleløsninger. Det er et af de bud, der er på, hvordan vores bygninger bliver en del af den grønne omstilling. Og til det har vi brug for ikke bare én løsning, men rigtig mange forskellige løsninger, der sammen kan gøre, at vores bygninger bliver mere energirigtige, og måske også indgår bedre i vores energisystem, og er med til selv at producere noget af al den energi, vi bruger i vores dagligdag. Find potwalken på Bylyd eller Storyhunt. Rigtig god fornøjelse.